Mit navn er Lars Anker Møller, og vi er her i Østgrønland ved Semelik Isfjord, hvor vi har bygget Ice Camp Greenland. Og det, som I kan se i baggrunden her, er 5 originale fangsthytter, som vi så har malet i de farver, i de grønne farver, ligesom grøn, gul, blå, rød. Der er så lavet sådan, at man kan sove 2 personer i hver hytte, og så er der lavet en restaurant. Udover det, så har jeg Arctic Dream, som er hovedfirma her, som jeg har drevet i over 10 år, som har 4 både, der sejler med turister, og 2 hus med 26 senge. Nu skal det også siges, at man får jo ikke bare 300.000. Der ligger et stort stykke arbejde, research og udfyldning af en masse formler, der skal laves, inden at man overhovedet kommer i betragtning til det her. Så det er jo gennemanalyseret materiale, der bliver lavet, inden at man står med de 300.000, som man så kan gå i gang med, og som er jo bare i det her tilfælde er det en fjerdedel af hele udgiften til den camp. Det koster masser af hårdt arbejde, mange timer og stor planlægning, og et kæmpe marketingsarbejde ligger foran os nu at få den her camp ud til alle de aktører, der er rundt omkring i verden, som kunne være interesseret i at komme til sådan et unikt sted som Semeliken, hvor den her Ice Camp den ligger.